Altså i dag, så kommer vi til at spille det der Driving Empire. Og jeg får en ny mikrofon, og det er jeg virkelig glad om. Og vi skal nemlig prøve at få 200 kr. Og jeg håber, at vi kan det. Altså kan vi godt lige vente? Så altså, der kommer en der McLaren Senna. En McLaren Senna nemlig. Jeg har aldrig vidst, at en McLaren vil komme. Der har jeg aldrig vidst. Det synes, der har jeg aldrig vidst. Og nemlig, det kommer til at være en god video. Ja, jeg har kun de der 2 biler. No, I'm not rich. Altså, prøv at se. Det ser som om, at der er så fedt. Ved det. Oh my god. Jeg tænker mig virkelig meget, at min mikrofon er på lyd. Og ja. Og drenge, virkelig undskyld, jeg må kun jeg må kun vise min ansigt, når jeg det der, når jeg er det der 13 år gammel. Jeg ved det sucks, jeg ved det godt, jeg ønsker, jeg kunne vise den, jamen det kan jeg. Min account bliver det der bandet, og jeg vil kære min account, at min account skal det der blive bandet, det kommer så langt. Så det er derfor, at vi lige gør så, at nemlig. Så altså, vi håber, at de kan det der høre mig. Okay, first degree angle.
McLaren sender. Ja, jeg kan prøve at finde den. Jeg kan prøve at finde den rigtigt, som jeg har nemlig. Jeg skal prøve at finde sådan en der. Nej, oh my god. Yes, det her med McLaren Center, de har ikke den der med alt, de har det gamle spil, og de har McLaren, de har fjernet alt af dem. Jamen det er heldigt i at Driving Empire, når den der var for lang tid siden, virkelig lang tid siden. Ja, der er mange gange. What the hell? Okay, så altså, ja. Så se McLaren Center.